Vi skal nu se et eksempel på, hvordan man bruger latexform i GeoGebra. Vi tager udgangspunkt i en femtakket stjerne, hvor vi skal finde summen af de 5 vinkelspidser. Vi begynder med i inputfeltet at skrive sum lige med. Og her til højre i inputfeltet bruger vi ikonen, skriver alfa plus beta plus gamma og så videre, til vi har summen af de 5 vinkler. Enter. Og så kan vi se her i algebra-feltet, at vi har sum i 180 grader. Så indsætter vi et tekstfelt. Det gør vi for eksempel her. Og skriver stjernesum lige med. Så indsætter vi en latexform. Og her kan vi finde objekterne. Og det er alfa plus beta plus gamma og så videre. Og så skal vi have den sidste vinkel på. Sådan. Og så skriver vi lige med. Og så skal vi have summen. OK. Og så kan vi se her, at vi har vores stjernesum i 180 grader. Og nu kan vi eksperimentere med stjernen. Trække i et af vinkelspidserne, og vi kan se, at de enkelte vinkler ændrer størrelse, men summen bliver den samme.